Det er meget stor glæde. Du skal ikke hive mikrofonen væk, jo. Vi prøver lige igen. Kom nu, Hugo. Er det okay? Ja, ja, ja. Vi står her med overborgmester Frank Jensen. Mange tak for pandekager, og velkommen til Episode TV. Det er en fantastisk oplevelse at få lov at have jer som gæster her, fordi det, der gør, at I er her, det er jo, at I bliver nogle danske mestre, og det er en kæmpe stor gevinst for København. Godt svar, Frank. Øvningsspiller FCK, Frank. Og det er jo altid farligt at vælge en frem for andre. I er jo alle sammen fysiske drenger, så det vil jeg ikke. Men vi mager gerne ansvar. Ved du det? Ja, men så er det nok Nikolaj, han har spillet fantastisk. Han har lagt bolden godt ind over. Fantastisk svar, man. Fantastisk svar. Yndlingspolitiker ud over dig selv? Det er jo også statsminister. Igen godt svar. Hvem er det? Hvem er statsminister? Vi skal have et navn. Sidste spørgsmål, Frank. Nød du din dag, mens du går i går? Ja, det var fest. Specielt ude i Tolboen. Gode taler. Specielt dem, der er fra spillerne. Altså, det må jeg sige. Jeg synes også, TK var god i hans meget, meget festlige indslag. Ja, det var også. Perfekt, Frank. Mange tak for at tage ud. Det var en ære. Jeg har nok ikke fremtid som TV-mand. Eller politiker, for den sags skyld. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.